Goddag og velkommen til den her Minecraft-video, hvor vi ser syg diamond dernede. Vi har vores iron her. Det her. Kan jeg lige tage det? Jeg skal sådan noget af det mit svære. Så skal jeg også lige have solgt mit guld. Jeg skal lige se, hvornår jeg kan kætte. Og min timer er 30 minutter, mand. Nej, fed. Det bliver sådan en lille hygge video her. Og chill. Vi skal nok lave en video, så snart at vi kommer ud i PvP. Jeg kommer ud i PvP i dag. Lad lige se, om der er nogen i old PvP. Det er der ikke. Det er rystning. Eller, jeg har den her hjelm. Vildt god. Og PvP. Tør jeg at gå ud, eller skal jeg vente indtil ham der, han er gået væk? Jeg er faktisk en, jeg vil dræbe derovre. Men jeg tør ikke gå ned. Harmonator er der og slå en. Harmonator, han er lidt sindssyg i hovedet. Men så er der Shadow fast. Men ellers er der mine to venner. Kunne godt gå op og lige hurtigt tjekke. Fanden deroppe. Hvis jeg kunne se. Hvis jeg kunne se, hvem der var deroppe, så kunne jeg godt lige søge hurtigt. Men jeg tør ikke at gå derop, hvis det er nogen kroner. Er vi team stadig? Kom on, team. Nej. Er vi ikke team mere? Hallo, er vi team? Ja, det er vi. Godt. For første gang går jeg ud i PvP, mens jeg filmer. Jeg fik det op. Hej. Fanden. Here we go. Så er det nu. Så slår vi alle ihjel. Så er det nu. Det var den første. Kom så. Hvad fanden kan du? Du kan ikke noget. Så æder vi. Slår vi også lige ham ihjel. Kom her. Skal faktisk have din vej. Hvad? Gå væk. Run. Gå nu væk. Gå nu væk, din noob. Gå selv væk. Jeg er lækker.
Det er løgn. Here we go. Der kom vi op. Der var en eller anden ven, der ringede til mig. Jeg lægger lige nu. Så red, jeg lægger. Det var dejligt. Det var den her video. Jeg vil bare lige sige tak for i dag. Nogle gode sko, jeg fik der. Tak fordi I så med. Vi ses. Det var Simon i kamp her. Ses.